tror det første år, de har de kameraer på hjelmene. Det er lige for et par til hinanden. Det er faktisk for, det er ligesom, at du har indspændinger på, skat. Sådan ikke. Og det er faktisk, fordi du kan få en alvorlig blodlæse, ikke læsen, at de rejser sig. Det er godt, jeg havde bare den, der havde en ordentlig det er lov til. Prøv at se, prøv at se. Det skal da være det er der. Det er kæmpet. Også Benefit skal ønskes med det smukke Bertusvinderdækken. Og vores dækner, de to æresdækner, er sponsoreret af England. Vi er vældig glade for, det er super kvalitet. Det skal også holde i mange år, og så er der fotograferet. Jeg skulle måske starte med, når jeg skal takke forskellige, så skulle jeg måske starte med at takke for det gode vejr, vi har haft. Det har været en meget, meget flot dag, og jeg håber, at alle har nydt det flotte syn. Allerførst en tak til Sportsrideklubbens jagtfelt, som jeg synes har reddet en meget, meget flot jagt. Kun med en enkelt i Magasindammen, selvom der var flere, der var tæt på. Og inden jeg går videre, så skal vi den anden, skal vi give jagtfeltet en applaus. Bare flot, gør det. Og så vil jeg gerne have bedst jagtkopi. Tak for det. Jeg skal også sige tak til publikum. Et meget tandstærkt publikum i dag. Solen skinnede, eller i hvert fald var bitte i morges, da man kiggede ud af vinduerne. Og det giver et antal på måske 35.000 mennesker i haven i dag. Det siger vi tak for, og vi håber, at I kigger ud til næste år samme dag. Så skal jeg også sige tak til vores sponsorer. Der er noget, der hedder Klub Bertus, som hjælper os med at få penge til at få det her arrangement til i dag. De er længe leve! Hurra! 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 Tak for det, og tak, og kom godt hjem, og pas på hestene på vejen hjem. Og hestene pas på